babyer. Der er 3 babyer. Der er 4. Wow. Der er babyer. Mm. Der er babyer. Det ser meget flot. Ja. Wow, hvor mange babyer er der? Tælle, gør det tælle. 1, 2, 3, 4. Nej, jeg tror det er 5. Er det ikke 5? Nej! Du tæller godt, den tælle en gang til. Hvad er det? Er det 5? Lille ender kan ikke svømme. Ja. Snak lidt til dig.